Nu kommer der altså rigtig, rigtig god stemning her i hallen i Odense, fordi en af de helt store lokale helte, Henning Andersen, han skal op, han er 53 år. Og der er virkelig købt billetter. Der skal ind og se ham, men først har vi lige... Sean Krohn fra Herning, som kommer ind med 0-0, altså debutant, 27 år, 1,88. Men der kommer til at lyde et brøl, når hans modstander kommer i ringen. Sean Krohn er en smule nervøs, så kan jeg love for, at det er manden i den anden ende også. Ja, det var herre. Det var det blå ringhjørne. Og så skal vi selvfølgelig have det røde ringhjørne. Værsgo. Og her kommer han så i det røde ringhjørne. Og lyt lige til stemningen. Der er stående bifald for 52-årige Henning Andersen fra Great Danes Fight Club i Odense, som altså gør klar til at gøre sin entré her til sin debutkamp i en sen alder, må man sige. Det kan man roligt sige, og der er ingen tvivl om, at Henning, han er jo en del af bybilledet her i Odense. Alle kender Henning. Jamen, han er jo... han gør det for at få CV'et. Manden ved jo godt, at han ikke har en fremtid som i buret. Det er der ingen tvivl om. Det er ikke derfor, han går derind, men han vil gerne vise, at den her alder og det hele, det kan godt lade sig gøre. Det er en hård dreng, skal jeg lige hilse at sige. Det er der ingen tvivl om, og Henning har knoklet hårdt sammen med de unge drenge hjemme i Great Danes Fight Club i Odense. Og har altså gjort, hvad han kunne for at blive klar til den her kamp i aften, for at vise, at man behøver sig altså ikke at være en ung løve for at træde buret. Man kan godt være en gammel kriger, og det er altså Henning, der kommer her for at vise, at han stadig gerne vil gøre sit for at vise de unge drenge, at man stadig godt kan nu. Og prøv en gang at høre. Virkelig fokuseret Henning Andersen, som faktisk er ret habil stående. Jeg skal være helt ærlig at sige, at jeg aldrig har set Henning hverken kæmpe eller noget andet. Nej. Men jeg ved, at han har rigtig meget kampsportserfaring. Det har han, skal vi sige, både indenfor og udenfor ringen. Tak på den sympatiske måde. Og han er en hård fyr. Men han er faktisk god stående. Det er ikke en mand, man skal stille foran uden at flytte ud. Så er vi nået kamp nummer 9, hvor vi i det blå ringhjørne har besøg fra Fight Pit i Herning, mine damer og herrer. Giv en kæmpe stor hånd til Sean Krohn! Og mine damer og herrer, så skal vi over i det røde ringhjørne og til en af hjemmedrengene give en kæmpe stor hånd til repræsentanten for Great Danes Fight Club. Her kommer han, Henning Andersen! Midway, værsgo. Ja, så skal de til det. Henning Andersen altså i rød, og Sean Krohn fra Herning i blå. Ingen tvivl om, hvem publikum, i hvert fald størstedelen af publikum, holder med her. Det kan man i hvert fald tydeligt høre. Det kan man ikke tvivl om. Vi kan næsten bare tige stille, eller publikum gør arbejdet. Men nu skal vi altså til det. Første omgang. Sean Krohn, Henning Andersen. Debutantkamp. Godt kryds her. Sean Krohn, og så starter Sarborg. Der igen bliver ramt af Henning. Der presser fremad. Skal han passe på, han ikke gør ind med hagen oppe. Vi er altså ramt her, der er han altså ned, ramt, og der er han altså nede. Ja.
og han går desværre rigtig meget ned. Og lægerne er inde i buret. Uha, grimme billeder her. Henning Andersen, 53. Og det var altså en kort fornøjelse, vi havde her af Henning Andersen mod Sean Krohn, der tydeligt bliver rystet af et par hurtige slag. Men jeg tror på, at Henning har det fint, og lægerne er inde hos ham. Det ser ud til, at han er op på knæet igen, og bliver tilset af lægerne, og ser også ud som, om han er ved bevidsthed i hvert fald. Kort proces blev der gjort her, og her Henning Andersen ser heldigvis ud til at være okay. Han er på benet igen og smiler, så jeg tror ikke, det var ikke værre end det. Selvfølgelig så er et knockout slemt nok, men han virker til at være tilbage på benene og smiler og overrasker over, hvad der egentlig sker. Det er jo det, når lyset slukker, så ved man jo faktisk ikke, hvad der skete bagefter. Nej. Så er man besiddet af sig selv. Ja, der er smil på læben hos Henning Andersen. Jeg ved, at man skal være meget, meget varsom med at stille nogen som helst former for diagnoser, når nogen kommer til skade, hvad enten det er håndbold, fodbold eller MMA, men han ser fattet ud, Henning Andersen. Lad os se en gang, hvad der sker. Der kommer han jo ind og rammer fint, Henning Andersen. Og så bliver han altså... Der bliver han klippet. Det er den første. Der er han ikke helt med. Tredje gang der er han væk. Og så får han lige den der med ned. Der er ikke så meget at sige til det. Ja, mine damer og herrer, så nåede vi til en afslutning på kamp nummer 9, der blev afgjort 25 sekunder inden i første runde med en knockout til vinderen i det blå ringhjørne, mine damer og herrer, fra Fight Bill Herning, Sean Krohn! Sean Krohn altså vinder efter 25 sekunder mod 53-årige Henning Andersen, som gerne vil prøve det her. Kort proces, må man sige, og på Hennings hjemmebane. Var du nervøs inden kampen, den gik i gang? Man har vel altid lidt nerve på, men jeg synes, jeg kontrollerede ret godt løbet af dagen i forhold til det min debut, så jeg kunne ikke være mere stolt. Havde du regnet med, at kampen ville være overstået så hurtigt? Det var lige hurtigt nok, men jeg havde forudset, at jeg ville rocker på et eller andet tidspunkt med min venstre. Men det var så tidligt i kampen, det var bare lækkert. Det var en imponerende debut. Sean Krohn alle sammen med sejren i aften. Ja tak, og giv lige begge to kæmper en kæmpe stor hånd.